Hej, velkommen til Danguy. Jeg kan ikke engang huske, om den hed 206. Men jeg laver i hvert fald gameplay-videoer. Og her i dag så vil jeg starte med noget Combat Arms, som jeg plejer lige at spille rigtig meget. Gå nu. Fuck. Ej, mand. Ja. Der har jeg også en. Ja. Jeg prøver at få lavet en intro, og det er i hvert fald en, jeg vil game på det her. Og lave vlogs og alt sådan noget. Alt det der. Oh my god. Og jeg lægger lige et link til deres hjemmeside nede i beskrivelsen. Nå. Men ja, det gør jeg lige. Jeg må undskylde, hvis det lægger. Men jeg tror jeg ikke, det gør. Men ja. Au. Det har han da også filmet mig før. Skal jeg lige op af ham. Nej. Jeg skal lige op af ham. Jeg ved ikke, hvorfor han står og ligger... Og han står og lægger mig til. Ej, gå. Hvordan fanden kan han få mig med headshot igen? Nu har han gjort det 3 gange i træk. Og så er ham der deroppe allerede død. Selvfølgelig. Den er en god en. I er velkommen til at søge mig, hvis I vil hvis I vil spille her med mig. Så er I velkommen til at søge mig. Så kan vi spille noget sammen. Jeg må undskylde, hvis jeg ikke taler så tydeligt. Det er fordi, jeg lige vågnet. Tak. Jeg er lige vågnet, så jeg er vildt træt. Ej, okay. Ekstra skud. Men det er altid bruge. Smokke. Hørne. Ja, så blev det. Jeg må lige undskylde. Jeg slukker for mit tv. Og der kommer lige heller ikke noget i den her weekend. Fordi jeg er over hos min far. Jeg kan ikke gøre sådan der. Det må jeg lige undskylde, der kommer sådan en bip. Ja, det er fordi han bærer bare. Så skal jeg lige sætte strømstikket i. Hej da. Tak for grøn, det kan jeg da godt bruge. Så stiller jeg mig bare her. Ved du hvad, det gider jeg ikke.
Nej. Ej, det er kedeligt godt. Grøn dag. 2 sekunder. Så er jeg tilbage, det var lige min mor. Du skal ikke stå og camp. Nej, jeg tror det var ham, der gik ind foran. Det ser sjovt ud. Jeg kan også lige lægge et link ned. Tjern det der. Link nede i description, hvis jeg husker det. Sådan der. Der er lige min mor igen. Hun kom lige med det. Så det er godt nok. Nej, så når jeg ikke engang at få. Nå. Nej. Ej, hallo. Hvorfor gjorde han det der, mand? Det var da helt vildt dumt. Året. Haha. Nej. Så står der bare en eller anden bag med. Nå, men jeg er en ny kanal. Jeg startede op i går. Og som sagt, jeg vil lave gameplays. Det kan de bare mine overalt, hvor det er kedeligt. Men ja. Jeg tror, at der vil komme nogle vlogs. Ui. Ja. Der er sikkert også kommet nogle vlogs, og der sidder 2 sniper. Nej. Jeg havde ellers set dem. Ja. Men ja. Jeg skulle lige have det til skæld. Nå, jeg tror lige, jeg spiser mig en mad. En lille bid. Okay, jeg slukker lige for mikrofonen, er det ikke så det ikke larmer så meget. Så er jeg tilbage. Jeg har tænkt mig lidt om, og jeg tror,
Og nu går ind og spiller noget Cabin Fight, tror jeg den hedder. Cabin Fever. Den heller ikke. Nå, alle dem der er åbne, de er bare låste. Eller der er ikke så meget sammen. Ja, den kan jeg lige så godt tage. Sådan der. Ja. Nej, der er en, der hacker. Hvor er han henne? Så han er deroppe. Jamen, ja. Det er bare det, der bliver spammet til PC til. Og jeg egentlig gør sådan. Så tænker jeg, at jeg lige en på, så man kan kigge med det her. Ej, hvad sker der? Hvor fanden kigger de, om ikke vi får ikke en skid penge på det? Og det er jo dumt. Nå. Jeg må lige undskylde, jeg kommer til at nyse. Sådan der. Jeg lukker lige for mikrofonen. Og ja. Så var de oppe at tegne kælsene. Men vi kommer da langt med det. Jeg keder mig. Nu skyder han bare sin egen mening. Ja, det bestemmer han sig selv. Ja, men goodie. Undskyld. Jeg kan lave det lige der, så det. Ja. Okay, så går derhen og lave den. Nej, hvad? Vi er 2 tilbage. Jeg kæmper stadig, mand. Vi står bare og plukker frem.
respawn eller noget. Men ham der hackeren er røg ud, så gik alt bare. Pisse til. Der. Jeg er tilbage om lige om 2 sekunder. Så er jeg tilbage. Og nu har jeg fået en, jeg snakker med på Skype med. Yes. Ja. Jeg spiller du egentlig? Hvad ser jeg så nu? Nå. Men jeg prøver bare at lede efter en bane. Åh, hvad fanden. Måden skulle du ikke lige sige så meget. Men nå, hvad? Hun der. Så skal vi i gang med en skide bane igen. Hvad spiller du det? Spiller du inde på minigameserveren? Nej, jeg spiller ind på sådan en, der hedder Højhus High Skills. Jeg hader højhus. Jeg gør godt til, jeg spiller dem, men for det meste spiller jeg faktisk standard maps. De dust og sådan noget. Ja, de er også ret fede. Ja. Gå nu. Ja, okay. Prøv bare at gå i stedet, fordi det er Mindtryllok, mand. Wow. Man kan høre det i videoen, men din mic larmer ret meget. Jamen det er det der hele tiden. Okay. Nu kan man slet ikke høre dig. Altså nu. Sådan der, det var meget bedre. Nu skal man med lidt lort. Ja, lort. Ja. Ja. Gjort. Ej, så er der en, der har taget en sniper med en zombieben. Nej, okay, det var sådan noget krudt. Nå, det er 3 mod 1. Kill mine. Dræber han mine, eller? Der er en, altså sådan som jeg forstod det, så stod der, at han dræbte hans miner. Det er underligt. Nej, men det er fordi, du kan skyde på ens miner, så de springer, og så hvis der er en, der står, ham der har sat det siden af dem, han står, eller står, ham der har sat dem, han står ved siden af dem, så springer de jo, og så tager han skade af den. Så siger han bare, at ham der, han har dræbt hans miner. Altså små babyer. Det er sådan lidt. Wow, nu er jeg knife den. Gider ikke mere. Nok kom en knife fri. Fuck, det mistede 10 år ved. Det er ikke det vildt smarteste. Døj! Jeg keder mig. Hvorfor gør jeg egentlig det så meget? Ved du det, Sløjt? Jeg ved det heller ikke. Og god påske, Sløjt. Jeg har en god påske. Eller den er stadig i gang. Jeg var til påske i går. Ja, det var jeg også. Eller faktisk, så holdt vi den derhjemme. Nå, okay. Min pappa, han var godt nok fuld. Så vælte jeg en hel kop kaffe, bare for at få en lighter. Nå ja, hvad? Så var han ved at vælte noget over bordet. Ja. Men det bestemmer man da selv. Ja,
Ej, så er der en, der bruger flame. Så er der en, der skide bruger flame, men fuck mig. Dø! Fuck, det er nederen at være forkølet. Ja, jeg ved det godt. Nå. Fuck, men en jeg er med, så skulle jeg se den kaste en granat, så rammer han ham selv i hovedet med den, så han Fuck, hvor dumt. kaster den lige ind på en mur, så Det rammer er, ham selv i hovedet. det jeg prøver at gøre i de her spil, der vandt jeg kastede en nade her i loftet, fordi de alle sammen var herhen. Så kastede den her op, så røg den herned, så trillede den. Og det var sådan en, der tager den lidt tid for at springe. Så fløj den herover, så røg den herned, jeg stod her, så sprang den hele luften, så døde jeg selv. Det var pisse irriterende. Ej, hvad jeg ikke var HB. Fuck. Bang. Ej, hvor genialt. Hvad? Hvad? Der så er, så er der sådan nogle kasteknive, dem kender du da godt, ikke også? Jo. Så der er en, han står og han kastede træ på hans mate, og nu så er han stok i den. Ej, hvad sker der? Hvor er det dumt gjort. Han sidder bare i spawn. Nu kan han ikke komme videre. De er lige plantet bomben, og det er kun ham tilbage. Haha. Hvor det ondt gjort. Sådan der. Box. Nu skal vi Siger han. snart. Jeg tror hele tiden i den her boks her. Og så mener så er det læderglas. Nu skal vi snart med elevatoren. Ibi, vi skal ud og køre elevator. Jeg fik det. Cannot fire. Cannot fire. Reload it. Men så gør jeg det. Jeg er blevet stok igen. Ej, hvor er det synd for ham. Stokker I ham bare hele tiden, eller hvad? Nej, jeg er på det modsatte hold. Ja, mand. Satan, jeg tror ikke, han blev stok den her rundt. Det var det jo. Jeg har fået en gang skyld. Hvad fanden, der var sgu en lige her. Sådan der, nu skal vi bare overleve, skal vi. Nu er der en anden en, der sidder stok. Jeg tror, han har wallhack på. Ja. Og sigter ind igen. Ja. Så kommer der sådan en ny ned, så siger han bare, din lille camper. Nu skriver han vote banner alt muligt. Ja. Hvor er det ondt. Ja, det er så ondt. Altså.
halsen. To sagde, jeg skulle lige have hans bestillet. Jamen. Har du dumt gjort? Dumt gjort, at de gjorde det. Nå. Vi ses YouTube. Hej.